Vi er gruppe 7, og vi har om Danmark og Første Verdenskrig. Først vil jeg lige starte med at redegøre for vores problemstilling. Første punkt det er at redegøre for Danmarks militære indsats i Første Verdenskrig. Og 2. Analysere, hvordan de sønderjyske soldater havde det i felten. Og 3. Vurdere og diskutere Sønderjyllands situation efter Første Verdenskrig. Og nu vil jeg lige præsentere emnet, og bagefter vil jeg så redegøre for vores hovedpunkter. Vores overordnede emne er Første Verdenskrig. Første Verdenskrig var en global militær konflikt, der brød ud i 1914. Efter en længerevarende våbenkampløb mellem Europas stormagter blev der for meget for den fjendtlige sindede lande. Der skete efter attentat på det østrigske ærkenhertug Franz Ferdinand. Attentatet skete den 28. juni i Sarajevo, hovedstaden i Bosnien. Den 23. juli stillede den østrigske-ungarske kejser Franz Josef et ultimatum til Beograd, hovedstaden i Serbien, og 5 dage senere erklærede han krig efter et utilfredsstillende krav. Den 29. juli var Rusland nødsaget til at støtte Serbien og lavede generel mobilisering, og 2 dage senere erklærede Tyskland, som var en del af Tripelalliancen, bestående af lande Østrig, Italien og Tyskland, krig mod Rusland og Frankrig, som 3 dage senere. Frankrig var i alliance med Rusland og Storbritannien. Deres forbund hed Tripelalliancen, og den 4. august erklærede Tyskland krig mod Belgien og indvandrede Belgien og Italien. Italien valgte ikke at støtte deres allierede i denne kamp og allierede sig med Tripelalliancen. Tyskland og Østrig blev nu kendt som centralmagterne, og det blev samtidig støttet af Tyrkiet og Bulgarien. Den Tripelalliancen alliance lød på følgende lande: Serbien, Rusland, Frankrig, Belgien, Storbritannien, Montenegro, Japan, Italien, Portugal, Rumænien, USA og Grækenland. Mange flere lande erklærede krig mod centralmagterne, men bidrog ikke. De fleste af slagene fandt sted på vestfronten, i det nordlige Frankrig, Belgien og langs grænserne til Rusland. Nu der vil jeg redegøre for vores valg af problemstillinger. Og vi har valgt at fokusere på problemstillingerne, der omhandler Danmark og Første Verdenskrig. Derudfra har vi valgt at gå i dybden i Danmarks militære indsats i Første Verdenskrig, hvorfor de var så neutrale, som de var, og hvorfor de ikke havde store militære indsats. Vi har derfor valgt at analysere, hvordan de sønderjyske soldater havde det i feltet, og hvordan de kæmpede, og hvordan de havde det med den splittelse mellem at kæmpe for Tyskland, men mange som hellere ville være danskere. Dette var en kæmpe splittelse for moralen blandt de sønderjyske soldater, da det var nede omkring det område, hvor det både var hvor Tyskland og danskere, altså tidligere danskere, men nu værende tyskere. Hvis vi starter med at tage udgangspunkt i kilde 1, så fortæller den os, at under stormagtskrigen vil Danmark være en mindre stat eller land, som blot vil bruges til strategisk brug for stormagterne, og i og med at Danmark har gode muligheder i at føre skibsangreb på fjenden via vores mange havne og bælter, så vil det være et oplagt punkt til at bruge som en strategisk eller en anden strategisk plan for stormagterne. Og Danmark har derfor gode muligheder, eller stormagten vil derfor forsøge at bruge os som enten et forsyningslager eller en anden mulighed for at angribe fjenden via vores bælter, som jeg sagde før. Og da vores militær dengang ikke var ret stærkt på grund af deres land, eller vores lands størrelse, ville det være nemt for stormagterne at komme i besiddelse af vores land. Der oplyses dermed også i kilde 1, at Danmark så vidt muligt forsøger at forhindre sig neutral over for England og Tyskland, som begge prøvede dengang under krigen at overtage vores grænse. Ja. Og nu der vil jeg analysere for hvordan de sønderjyske soldater havde det i felten. Og de
De sønderjyske soldater havde det ikke særlig godt i felten, da det hele tiden sidder og venter på, hvornår der skal komme et angreb. Og det kan man blandt andet se i kilde 3, som er et brev fra Christian Kamprat, som var dansk soldat i tysk krigstjeneste. Han beskriver, hvordan der bliver angrebet af de franske soldater, og hvordan det hele tiden venter på, at næste angreb skal komme, og at han ser døde mænd ligge rundt omkring der, hvor han ligger. Han beskriver også i kilde 4, som er en dagbog fra Christian Kampert. Han beskriver, hvordan han også blev påvirket psykisk, og han skriver blandt andet, citat, om dagen kan man holde knæene ud, men om natten larmer det som aldrig før. Det klapper og det knager til man vågner. Han beskriver, hvordan alle dyrene i skyttegravene larmer om natten, så de ikke kan sove. Og han beskriver også om hvor meget lidt plads, så han sidder altså rigtig trængt der, hvor han nu er placeret. Han skriver også, at han har fået nok af krigen i kilde 3, og det skriver han også, at han blev skadet under krigen, og derfor er han blevet sendt hjem. Eller derfor bliver han sendt hjem, og det er han meget glad for, udtrykker han. I kilde 5 er der så også nogle soldater, der udtaler sig om, hvordan på de stuer, hvor de bor, og Peter H. Nielsen skriver blandt andet, at de skulle passe meget på med den snak, eller med at snakke dansk, fordi det var jo i tysk krigstjeneste, som de blev sur, eller altså de blev så sure, når de talte dansk i deres tjeneste. Så det viser altså, at de ikke rigtig stoler på danskerne, eller stoler på hinanden i hele taget. Og Otto Iversen beskriver, at han blev flyttet fra stue 90 til 85, hvilket var godt, da det kun var nordslesvigerne fra Haderslev og Tønder. Så han skriver blandt andet, meget tysk vil ikke blive talt, hvis ikke dansk var blevet også forbudt. Så de måtte ikke tale dansk, selvom det næsten var danskere, så de skulle derfor tale tysk på, og det var den her tyske krigstjeneste. Situationen efter krigen, der var stor sorg efter kampen, eller efter krigen. Der var et tab på 6.000 ud af 30.000 mennesker, som så var døde. Og de 6.000, det var så det tab, som de havde formået. Og så efter krigen, der tilhørte Slesvig-Holsten stadigvæk Tyskland. Og H.P. Hansen talte til folket på årsmødet i Haderslev. Og han sagde, stort har jeg mistet, men stort fik jeg. Og så får du, tak skal du have, Gud. Men Gud skal tak og lov, nu lynser det i øst. Morgenrøden er ved at bryde frem, en lysere og lykkeligere tid vil snart opvande. Og med det her mener han altså, at selvom at vi har tabt mange mænd, så er det Guds vilje, at vi har tabt så mange mænd, som vi nu har tabt, og at det kun kan blive bedre fra nu af. Han kræver så dog også, at der skal komme en folkeafstemning omkring Sønderjyllands fremtid, og så at han håber, at Danmark vil modtage Sønderjylland med åbne arme, eller fordi de netop gerne vil være dansk, og at de håber, selvom de var tjeneste med Tyskland under krigen, så vil de blive taget tilbage som at være danskere uden at tøve, eller uden danskerne tøve omkring det. Det var det, vi havde. Ja, det var sådan cirka 10 minutter. Og her var så kilderne. Vi brugte kilde 1 og 2, 3, 4, 5 og kilde 6.